Goddag og velkommen til den her video. Den her video handler om, hvordan du kan kopiere tekster ud af en billede. Vi ved jo godt, at vi kan altid gå hen, markere en tekst og sige, at oversæt markeret tekst til dansk for eksempel. Så er den oversat her som tekst. Men når det er på en billede, så bliver det svært. Så det vi gør her, for eksempel, lad os sige, at vi har valgt det her billede, og det er en billede, jeg muligvis, som din tyrkerven, har sat det op på min Facebook. Og alle kommenterer på det, og du dør af nysgerrighed selvfølgelig. Ja, ikke? Så du vil gerne vide, hvad der står på det her tekst. Så det du gør, du har allerede den program, du behøver ikke installere noget på Windows. På Windows har du et program, som kan tage tekst ud af billeder. Den hedder faktisk klippeværktøj. Den har du måske brugt til at tage skærmbilleder, eller har du måske slet ikke opdaget det. Det ved jeg så ikke. Men jeg har det på min start. Men hvis du ikke har det på din start, jeg har det også på min proceslinje, som her. Hvis du ikke har det på start, så kan du gå ind på det her, hvor der står alle. Og så kan du vælge enhver bogstav, og så gå ind til K. Men ellers kan du altid, for eksempel, bare gå ned til K, hvis du kan. Det tager bare længere tid, når du går på den her måde. Og så finder du klippeværktøjet her. Hvis du vil gerne have den lettere tilgængelig, så vælger du, at den skal fastgøre det på start. Det har jeg allerede gjort, så jeg kan frigøre den, eller jeg kan fastgøre den. Og så kan du også godt frigøre den fra proceslinjen, eller du kan sætte den, som du kan se, nu er den væk, eller du kan sætte den på din proceslinje, hvor der står mere, og så fastgøre til proceslinje. Så er den her. Så kan du flytte det der, hvor du har lyst. For eksempel helt her, ikke? Og så, lad os sige, at vi går ind på den her billede. Okay, så er vi kommet ind på det her hjemmeside af billedet. Du kan se, det er en billedtekst, så jeg kan ikke kopiere den på nogen som helst måde. Så det jeg gør, jeg trykker på klippeværktøj, og på klippeværktøjet, der kan du optage som video, eller du kan tage skærmbilleder. Så vi tager skærmbilledet, og jeg siger nyt skærmbillede. Du kan også godt trykke på Ctrl-N, som det står her. Men vi trykker på skærmbilledet, og så vælger vi hele skriften. Det her. Så har vi billedet her. Den har allerede optaget det på din billede, som du kan se, den er her. Den har allerede optaget det på din mappe. Du kan slette den bagefter, hvis du har lyst til det, selvfølgelig. Og så går vi tilbage til klippeværktøjet, hvor vi har vores billede. Og vi går her. Der burde være en knap, der hedder teksthandlinger. Så vi trykker på den her knap, hvor der står teksthandlinger. Så har den allerede fundet alle de skrifter, der findes på den her billede. Og så siger vi, kopier alt tekst, som der står her. Så har vi kopieret det. Jeg ved så ikke, hvilken program du bruger, men jeg bruger selvfølgelig Google Translator eller oversætter. Så går jeg direkte der. Hvis du kender det sprog, som du har optaget det på, så vælger du det, eller lad Google selv finde ud af, hvilken sprog det er. Så vi ved selvfølgelig ikke, hvilken sprog det er. Og så vi sætter det tekst, vi har taget, og så står der her, den er på dansk. Du kan godt sætte det til engelsk eller dansk. Så står der her, på gaden om natten, hvor jeg længtes efter, at du skulle komme. Du passerede mig med yndefuld fremtoning. Jeg vil høre vinden blæse i det fjerne. Jeg vil se dig forlade gaden med sorg. Så det er åbenbart et digt. Så har du allerede det her på tyrkisk, og det kan være hvilken som helst sprog, hvor Google kan oversætte. Så det behøver selvfølgelig ikke kun være nogle billeder, som er fra Facebook eller nogle andre steder. Det kan godt være, at du har fået en dokument fra din chef som billede, men ikke som pdf-fil. Og du kan jo ikke kopiere de tekster der, så er du nødt til at skrive hele molevitten ned. Det behøver du nemlig ikke at gøre. Du skal bare trykke her, og tage en skærmbillede af den, og så kan du, som jeg har vist dig, lave billedet om til tekst. Så enkelt er det.
Så det var så det video, og jeg håber, du har fået gavn af det. Jeg håber, du har lært noget nyt. På næste video, der vil jeg gerne vise dig, hvordan du kan gøre det på en Android-telefon. Jeg har desværre ingen Apple-telefon, så jeg kan desværre ikke vise noget på Apple. Så ha' det godt, og vi ses.